Hvordan trykkede jeg på flyt dig? Jeg er ved at navigere mig igennem, uden at kigge tilbage. Jeg tror, hvis det er muligt. Det skal bare være ninja. Shit, jeg er ninja, mand. Jeg tror, jeg kommer ud på en åben vej nu. Shit, man, Daniel, han har spottet mig. Han der. Nu er du tvunget til at læse den her bog. Shit.